måske farve det. Var det jeg forlængede min slinger der, det gjorde også, at jeg havde sådan et stykke i bunden, men den falder stadigvæk helt ned. Og så kan den ikke gå helt op, som de andre sider kunne. Efter jeg så har sat det på, så det sidder også rigtig. Og det sidder også rigtig. Du har også begge veje. Det er ikke så meget ned eller op i, når det står. Nej. Det var det jo så. Åh, det var tæt på. Jeg vil lige at komme herover og bakke lidt, så jeg kan vende. Der er noget, der kilder mig på hælen. Ja. Så kan jeg ud på lågen. Det der styretøj, jeg skal altså have lavet den der. Der er så meget slør i det, at jeg skal skifte styrestangen. Jamen, jeg ved du hvad? Jeg kommer først til